Ja, jeg siger sådan noget, I har en plan, kan jeg sige. Man skal ikke gå i vejen. Nej, det er rigtigt. Jamen altså, så kommer man og ødelægger hele det. Det er jo ikke engang noget op, og så Men man kan godt forstå, at nu at man ikke kommer for meget på. Ja, så var I lige. ja, men de er ved at være. Ikke ryst for mig der, så vælter det. Pas på. Det går ikke. Der må ikke komme mere på nu. Ja, så kan man ikke se lamperne. Nej. Det kan godt se, ikke? Prøv lige at... Prøv lige at se. Hallo. Lægger vi lamper? Ja, det er ikke så godt. Kan ligge det der? Ja, nej, men... Rasmus, du skal bare sætte den ned omkring ledningen. Nej, ikke med det. Der skal ikke mere på nu. Lad det være. Ja, De ligger... så jeg bare kigge under armene så her. De ligger... Der blev noget lige over. Jamen, Der var til mad i morgen. der hænger den, så ligger den ikke på. Man må ikke hænge i den der. Men det hænger der ikke. Det er bare sådan nu. Det hænger heller ikke i den. Kun lidt.